så foran helvede. Hold da også. Nej. Fuck, der er sådan en syg stemning i dag. Sådan virkelig mærkelig sådan der. Jeg ved ikke hvorfor, vel? Men sådan en efterårsstemning, der er et eller andet over det. Jeg ved ikke hvorfor, men der er et eller andet over det. Og spørg mig ikke hvorfor, men jeg har bare virkelig sådan en sindssyg efterårsstemning i år. Jeg ved ikke. Det er sådan en mærkelig følelse, jeg ikke rigtig kan forklare, men den er der bare. Men i dag skal vi gå ud og køre på vores vagina her. Så den, nu starter vi selvfølgelig lige op, så den ikke kan blive lidt... Så ja. Ja, der fandt den så lidt ned. Men i dag, der skal vi bare ud og flyve lidt. Vi kører den lille tur. Faktisk lige for at få lidt videoindhold ind på vores kanal her. Fordi at jeg opdager ikke lige så meget, som jeg har gjort. Og det er grunden til, at jeg har så mange ting på for tiden, jeg skal tænke på. Så jeg har ikke rigtig tid til det. Det er faktisk ret dejligt hver dag i forhold til, at det er efterår. Fordi lige nu skal man jo have vinterjakke på, og jeg ved kraftigt, hvad jeg gør. Så det er lige pludselig helt mærkeligt, at det er så godt vejr. Men det er dejligt, kan jeg så sige det. Så ja. Nu kører vi sgu lige en tur ned til min mamma og morfar. Så det er det, vi gør nu. Hvor irriterende, så skal jeg endelig filme det, så kan jeg bare ikke. Hvor er det fucking irriterende, hva'? Jeg kunne, det var så sjovt, jeg har slået kameraet lige før, så prøvede jeg. Der kunne jeg godt, men når jeg så tæller det igen, så kan jeg bare ikke. 32! Ej. Ja, men i morgen, der skal jeg faktisk forhåbentlig op og kigge på en ny crosser. Hvis han bliver sælger, der han gider at svare mig. Det gør jeg desværre ikke lige nu. Men jeg skal i hvert fald op og kigge på en ny crosser. Hold nu op! Og den her gang her, det er altså en overraskelse. Det kan jeg godt sige til jer. Det bliver altså for fedt. Det er et rigtig, rigtig fedt crosser, jeg skal op og kigge på, synes jeg, altså, synes jeg selv. Så hvis jeg får det, Hvis jeg køber den, så glæder jeg. Det kommer til at være vildt det her. Ja, vi vender tilbage, når vi er ude, ikke? Så klokken den er 3:30 eller sådan noget der. Så jeg har været hernede i godt og vel 4 timer. Så tænker folk nok, Tobias, hvorfor er det ikke, du kører lovligt? Ja, jeg har jo heller ikke helt sådan gjort. Jeg valgte jo en dag at køre lovligt. Og den dag, jeg så valgte at køre lovligt, der valgte politiet også at være der. Så jeg blev stadig, så fik en bøde, og fik ligesom en betinget frakendelse på det lort, ikke? Det gider jeg så altså ikke have havnet ude i med en ubetinget næste gang. Og det vil så sige, næste gang, så tager de med kalder kørekort og alt muligt pisse, så det har jeg lidt brug for. Altså, jeg har ikke brug for at have taget det, men jeg har i hvert fald brug for mit knallertkørekort. Det er så, jeg skulle mene det. Så det gider ikke, at jeg sker. Så nu har man ligesom prøvet den første leg, så behøver man ikke at lave den anden leg, vel? Men jeg har bilkørekort lige nu. Men jeg er jo kun 17 nu, så jeg må kun køre med en ved siden af. Det er altså bare sådan lidt, mor og far, de har også arbejde, ikke? Så det er jo kraftigt ikke altid, jeg kan jo køre med dem ned. Og det er ikke altid, det kan. Derfor så har jeg også lidt brug for mit kærekørekort, ikke? Så ja. Nej, det er fordi, det er de der store havvindmøller herude. Eller havvindmøller, det kan man godt køre med. Jo, det kan man godt. Den vil jeg lige prøve at køre ud til. Så bare lige sådan, så I også kan se det. Jeg skal jo bare passe på, at man ikke bliver pointeret. Men jeg skal jo bare passe på, at man ikke bliver pointeret her. Det var det, jeg skulle ud i. Ja.
hvis jeg husker rigtig lækker, der faktisk er på deres hus derinde. Det du skal få groet sammen til. Jeg ved ikke om det stadig ligger. Skal vi lige prøve at se? Det kan faktisk godt være, at det bare... Nu er jeg faktisk i tvivl. Ret nøjeren. Jeg hader seriøst sådan nogle majsmarker. Det kan jeg ikke lide nogen gange. Jeg synes, det er mega meget. Det minder mig om sådan noget. Det ved jeg ikke. Chok. Kommer bare sådan dotte. Jeg mener faktisk, det lå dernede. Hvis jeg skulle være helt rigtig. Det ligger nok om bag alt det der majs der. Men jeg gider simpelthen ikke at gå hele vejen dernede lige nu. Det gider jeg altså ikke at gøre. Hvad er det deroppe af? Ah, okay, nøjeren nok alligevel. Chok, mand. Tag et par kurte, hvad står her? Vi skal over til de her havvinder der her. Men det er vent. Det kan faktisk godt være, at man faktisk godt kan komme derned. Det må vi lige prøve at se helt bag. Her, mand. Det er helt voldsomt, det der. Prøv lige at overveje, hvad. Prøv lige at se. Altså, det er voldsomt det der, jo. Kæft, men jeg er svært bare at brække min nakke, at gøre sådan her. Puh, ja. Føj, mand. Det er altså... De kræfte med store snor, der er. Jeg ved ikke hvorfor, vel? Når I sidder derude, så tænker I sikkert nok, Tobias, det ser sgu da mega hyggeligt ud det her. Men nej, jeg ved ikke hvorfor. Men den her skov her, der er et eller andet... Jeg kan ikke forklare det, jeg tror selv, man skal være her, men der er bare en eller anden mærkelig stemning her. Du ved sådan der... Det virker bare til, der kommer en eller anden lige pludselig bare... Rah! Jeg ved ikke, om det er fordi, jeg ser for mange gyserfilm eller hvad det er, jeg har, men det virker bare sådan lidt som en sådan nøjeren. Det virker lidt nøjeren, det her. Det er også derfor... Hvis jeg så kører hen på sådan en fucking scooter, der har 3 hestekræfter, mand. Det er kraftigt begrænset, hvor meget man kan flygge væk, ikke? Det ligger der kraftigt med stadig, det gør. Fuck, mand. Nu skal jeg lige vise det. Jeg går kraftigt med ind i det, det kan jeg godt sige til jer. Prøv at se det der. Hvem synes ikke, det der det er nøjeren? Prøv lige at overveje det der. I skal ikke komme og sige til mig, det der hus der, det ikke er klamt, mand. Prøv lige over at se det, mand. Hvem fanden har et hus herude i middle of nowhere, mand? Ej, hvad det er satans. Det der, det er lige... Det er altså ikke lige min kop til det der hus der. Det kan jeg kraftedeme godt sige til jer, mand. For satan, og så ligger det ude med en majsmark, og jeg ved ikke hvad, mand. Det er kraftedeme, ej. Hvem synes, det her det er hyggeligt, mand? Ej. Det er kraftedeme nøjere end sådan nogle ting, der. Det er come out of from here, man. Hader den der skov der. Jeg tror kun, det er fordi, jeg ved, at huset ligger der. Så tror jeg bare, det er derfor, men det minder mig om kræfter med sådan en hekseskov, man. Og det der med de der majsmarker og sådan noget, ikke? Altså, jeg har bare sådan nogle dårlige, altså, jeg skulle til at sige dårlige minder om det. Jeg har sådan nogle dårlige tanker om majsmarker, man. Men det minder mig om sådan nogle fugleskram, så jeg ved ikke hvad, og for sådan nogle gyserfilmer og sådan noget der. Jeg også tænker lige, at der står en eller anden inde i majsmarken, som bare popper ud, ikke? Og så er der også et forladt hus, man, oveni. Det er kraft, det er, nej. Og så er der også det der med, at det er, jeg ved ikke om det er jagtsæson, men der er nogle gange, hvor jeg har hørt sådan nogle jæger og sådan noget, ikke? Og så prøver jeg, hvis de tror, jeg er en hjort, mand, så skider de mig jo. Altså, hvad fanden gider blive skudt ved en fucking majsmark af forladt hus og midt inde i en skov, mand? Det er kraftigt med et dårligt tidspunkt at dø på. Jeg håber bare, I godt kunne lide den her video her. Hvis I kunne det, så synes jeg bare, I skal smide et like. Så ja. Og hvis I gerne vil have udforsket den der skov, skov der endnu mere, kæft, jeg fik en chok, mand. Men husk lige video like, og så I må også meget gerne subscribe til mig, hvis I har lyst til det. Og ja, så ses vi egentlig bare i næste video. Vi ses, mand.